Men med et demonstrationsprojekt, der går vi ind og hjælper en SMV med en omstilling i deres produktion. Det kan enten være en konkret teknologi, der skal implementeres, eller det kan være noget ledelsesmæssigt, eller som i eksemplet her på KA Interiør, hvor de er inde og kigge på hele deres processer. KA Interiør er en skydedørsproducent, som fremstiller skydedøre til business-to-business-markedet. Det er sådan, at KA Interiør er i dag placeret over 3 forskellige lokationer. Efterhånden som virksomheden har vokset, så er vi sådan knopskudt og ligesom overtaget nogle naboejendomme, som der ligger. Det vi ønskede med det her projekt, det var sådan set at prøve at få klargjort, hvis nu ikke man lå på 3 forskellige adresser, men lå i en samlet adresse. Hvad kunne der være synergieffekter i den sammenhæng? Processen har været sammen med Force Technology og prøve at få sandsynliggjort, hvad synergieffekter kunne der være, driftmæssigt set, personalemæssigt set, flowmæssigt set, og samle det hele i en enhed, i stedet for de 3 lokationer, vi er på i dag. Vi har set på den her nye fabrik og den sidste nye teknologi, og der er nogle områder, som gør, at det ikke kan betale sig at hælde så meget ny teknologi ind i det. Der er simpelthen ikke den lønsomhed i det, som vi havde forventet, der kunne være i det. Så derfor er vi nødt til at gå et skridt baglæns i forhold til det, og så prøve at optimere på andre måder. Så vi har udskilt nogle projekter, som så KA så vil arbejde videre med. Det vi har fået ud af projektet, den har givet svar på nogle spørgsmål. Den har så også åbnet op for nogle nye spørgsmål, kan man sige, som vi skal arbejde videre med fremefter. Det kunne være for eksempel på digitaliseringsområdet, hvor at man i dag anvender jo papir, hvor at vi helt sikkert vil have en stor fordel af at prøve at gå ind og kigge på den teknologi, der ligger inden for IT i dag. Hvordan kan vi bringe produktionspapirerne ud af virksomheden, pensionere dem, og i stedet for ligesom få lavet dataopsamling undervejs i produktionsprocessen, hvad vi ikke har på samme måde i dag.